Klokken den er 2:07. Jeg er oppe for at se Formel 1. I fleste, men jo... Nå. Klokken er 4:10. Jeg er på vej ned på kontoret efter at se Formel 1. Det tog meget længere tid, end jeg overhovedet havde forventet, så... Jeg er lidt senere på kontoret, end jeg havde håbet. Klokken den er 2. Jeg har fået skudt en masse content og fået forberedt lidt til næste uge. Nu skal jeg lige ud og have en kop kaffe med min kamera. Og så... Ja, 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 ja. 5:00 er det. Klokken er 17:49. Jeg har redigeret en masse content, en masse TikToks. På mit hår, det sidder helvedes det. Og her lige med, der skal ned og spise aftensmad. Klokken er 8:08. Jeg var ude og spise aftensmad med en, der hedder Jesper. Det var mega hyggeligt. Og så har jeg lige været tilbage for at bogføre en masse. Og jeg er 95% i mål, men jeg gider ikke mere nu, så nu går jeg hjem. Goddag.